Andreas, vent lige med at slippe ham. Han bliver lige rettet forhjul op. Hvordan kunne du komme hele vejen ned? Jeg tror, du er lidt for. Nu er totalt skadet, har den ikke vel? Hold kæft, det ser sjovt ud. Det var utroligt, at han blev stående op. Jeg kunne faktisk godt tænke mig at prøve, men jeg gider ikke, for jeg får stuer et eller andet med. Der skal ingenting til, før jeg får stuer fødder. Det er sgu ikke engang noget, jeg bilder ind. Jeg har støttestrøm på begge fødder. Jeg gjorde bare et træ eller en sten eller et eller andet. Lige med det samme. Det er derfor, jeg altid går stille ned ad kanten. Det skulle da sødt, det. Ja, det er jo. Har I totalt skadet den, eller hvad? Skal jeg komme og sige den i stykker, eller hvad? Fuck! Totalt skadet Mercedes. Jeg skal nok have ret, men jeg er lige ret uden op. Men for derfor ikke skal Skal jeg ikke køre på skærmen? Jeg tror